i Faderens og Søns og Helligandens navn. Amen. Vor Vater, du som er i himlen, helliget vorte dit navn, komme dit rige, ske din vilje på jorden, som den skal i himlen. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og lad os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten, og æren i evighed. Amen. Das war Dänisch.